Hvorfor? Nu! Hej, drenge og piger! Hvad så det der? Hvor sødt I er. Lasse med han her. Ej, det gik. Han er sgu ikke. Ikke endnu, nej. Jeg gider ikke have Lasse med. Fuck dig, Lasse! Okay, de her sæder, det er i hvert fald det, jeg kalder box, fordi de flyver. Nå, men i dag spiller vi det Forest. Mine små chips. Hvor gider den ikke åbne? Nej, der er et larm! Der er et larm! Dø! Jeg har fundet en larm. Eller hvad det er? Det er en hjort, tror jeg. Det er det skadet? Nej, okay. Godt. Jeg er lidt hjerneskadet. Kan du fortælle mig, hvor jeg er henne? Endelig kan jeg åbne de her fucking kufferter. Hey, det han er der en menneske. Jeg går lige hen til ham. Okay, det var ikke et menneske. Det var en hjort. Jeg fandt bolden! Hej vildsvin. Det er den nyeste opdatering. 21 dage, og så kommer der en ny. Er der et vildsvin? Ja. Hvor? Jeg har lige set det. Det løb. De er nye. Ja. Og, det er godt nok lang tid siden, vi spillede det her, mand. Og flyet er også nyt. Flyet er også nyt. Okay, inventory er ny. Holy moly, den er ny. Nej. Jeg har rigtig meget sodavand, men intet mad. Det er jeg heller ikke, men jeg har også masser af soda. Jeg kan godt bruge nogle sneakers, eller hvad det er, det der. Jeg kan godt bruge nogle chokoladebarer. Det er KitKat! Jeg fandt en! Sned. Og ved at åbne de her kufferter. Jeg har bare vundet medicin. Ja, og hvis vi dør, så bærer med det. Så er vi død. Jeg kommer lige om lidt, nej, fordi jeg skal lige hurtigt ned. Jeg skal lige hurtigt ned. Hvor mange har jeg nu? Jeg har 2. Det er ikke nok! Nej, jeg kommer lige om lidt, okay? Jeg lige den der foran dig her. Kommer lige om lidt. Jamen, den har jeg... der er en sneakers bare lige foran dig. Nej, den har jeg åbnet. Jeg kommer om lidt. Han skulle lige noget, og jeg skal spise lige om lidt, så... Vi skal skynde os at bygge et eller andet, så... Men jeg håber I... Undskyld, hvis min lyd var lidt høj, men... Min mic var helt oppe i hovedet på mig. Det er godt at tage de her pinde. Vi burde sådan stille og roligt på at se, at vi kan få det. Fuck sådan. Nu har vi altså nogle pinde til sådan lige hurtigt. Og så skal vi lige høre den prut. Bare så I ved, det klart, det ligner min far. Rimelig meget. Hey, hvad står der? Du ligner min far. Alina er din far. Ja, det har jeg sagt til dig. Altså, hvordan er din far i spillet ser ud? Se, dernede der er et lam. Et dårdyr. Et dårdyr. Jeg har ikke lyst til at plante ved, så ødelægge den, så jeg kan få den. Der var en fugle. Der landede. Ja, det er sådan et rådyr. Hallo? Tag nu pindene, mand. Oh my god. Der er ikke nogen pinde. Det er så ved at tage rådyret. Det har jeg ikke. Eller rådyret, vildsvinet. Ivan. Okay. Okay, jeg har rigtig mange ting. Bolsen! Hvad? Det er bolsen. Hvad? Bolsen. Det er en bold. Jeg fik det. Og
Nej, løs, der er en kannibal ved os. Nej, det giver sådan noget. Lol. Nej, du spiller nu, du spiller det first nu. Er det først nu, du har fået besked? Ja. Lol, okay. Au for Hegelanda. Kan vi ikke bo hernede? Der er meget tomt. Jo, hvis der ikke er nogen... Ja, der er et vildsvin her. Hey, du der er et vildsvin. Kan du dræbe mig? Du, og der er også en skov lige ved siden af, så det bliver mega dejligt træ. Okay, det var så ikke et vildsvin, det var et træstamme. Ja. Vi kan bo lige her, nej. Herhen mod bjerget, måske. Skal vi det? Ja, det Hvad? kan vi godt. Godt, så gør vi det. Bare de ikke holder op på bjerget og hopper ned i vores hus. Ja. B. Okay. Jeg driver lige sådan her. Jeg har et shelter. Skal vi bare bygge en small cabine? B. Der Sådan en her. de gule er der stadig ikke noget. Og der er blevet kommet nye ting. Kigger lige. Og så det var sgu forkert bygget. Undskyld, du sætter den i vej. Ja, jeg bygger noget forkert. Wow. Hvad? Ikke noget. Jeg skal bare sætte den her pinde til. Du skal ikke have lige det. bag dig. Hvad? Den her. Har du allerede bygget sådan en? Ja, fordi jeg havde rimelig mange pinde på mig. Nå. Og jeg ved, der er nogle steder pinde. Men vi skal op og fælde nogle træer nu, så skynd dig. Nej, det er ved at blive nat. Skynd dig. Okay, jeg går ud og fælder det her træ. Jo. Hvad er der her? Ej, jeg skal... Er det okay, hvis vindue bare peger ind? Holy crap! Hvad? Prøv lige at komme herover. Nej, venlig. Prøv lige at gå over bakken. Er der kannibaler? Nej, men der er et mega gigantisk hul lige midt i det hele. Åh! Det må være noget nyt. Jeg hopper ned. Ej. Hvis du gør det, så er du dum. Ej, hvad er der dernede? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke lyst til at gå derned. Ej, det havde jeg sgu heller ikke. Jeg tror bare, vi holder os langt væk fra det. Ja. Nej, kom vi gå ud og hugge noget træ. Ja, måske skal vi hugge til den her vej, fordi... Hvad er det der? Hvad er det? Ej, hvor er det sejt. Der er Jeg en synes sten, der er en ikke. sten, der er en sten. Prøv at, det var det, som vi aldrig kunne finde. Ja, det er fucking svært at finde sten. Hvor mange har jeg? Ingen. Men jeg har stadig pinde på mig. Ergo, hvorfor kan jeg så ikke lige penge det? Hvor fik I chok? Lortetelefon. Hold din kæft, telefon. Okay, sådan der. Kan man sove nu? Det håber jeg. Jo, der var den der opdatering, hvor der kom ind. Ja, hvor man kan få en seng. Det er kanin. Ja. Lad os gå op og hugge noget træ. Die lizard. Ej, det kan I. And die lizard. Der var to lizard ved siden af hinanden. Ved du, hvad chancen er for det? Der er masser af kaniner heroppe. Det betyder, at vi kan lave en kaninfælde. Nej, jeg tror altså ikke, der er vildsvin med. Hvorfor? Fordi jeg har ikke set nogen vildsvin i lang tid. Jeg tror, du forveksler dem med stinkdyr eller sådan noget. Fordi der er stinkdyr hvis nok ved grævlingen. Er der med? Hvad? Lukas? Ja. Jeg har et vildsvin. Inde! Timber! Lol, træet gik ikke i stykker med det samme. Nej, træ, kom her. Jeg kan love dig for, at jeg nakker dig. Okay, jeg kan se det der to træer. Ja. Kan du tage dem? Nej, jeg har ligesom to i forvejen. Nå. Det er bare så, jeg kan huske, hvor de andre to er hen. Nej, stop! Hvorfor er der to ting, der skal bygges? Det er fordi, der er et bål og et hus. Der ligger en derovre. Nå, bålet er bygget. Okay, fedt nok. Lad være med at sætte det, ikke? Der er heller ikke. Godt. Fordi jeg tænker bare lige, at vi tænder det til aftenen. Sådan så, at vi måske lige... Hvis vi går i vandet om aftenen, det er dumt, det gør. Ja. Der ligger tre her. Ja, det er fordi, jeg fældede et træ. Jeg har lige fundet den ene. Der ligger en her. Ja, det er fordi, jeg lige har fældet et, siger jeg.
den samme retning. Ja, her. Okay, vi har 5 nu. Hej, kanin! Jeg skulle skyde den her direkte over på den, mand. Dø. Hej Kaninus. Jeg hader kaniner, de er så mega svære at fange. De kan heller ikke særlig meget mad. Det er mest det, der giver rimelig meget mad, synes jeg. Rødt, man kan løbe. Kan man? Ja, på shift. Det er jeg først lige fundet ud af. Hvad? Vidste du ikke det? Nej. Oh, damn. Nå, men nej, det betyder, at... Hvad? Prøv at slå mig en blizzard. Og jeg fik det! Og jeg kan ikke lide på mig. Der ligger en heroppe. Hvad ligger der? Blizzard. Okay. Har du taget skinnet fra den? Ja. Jo. Nej, der ligger ikke nogen. Det er jo lige foran dig. Nej. Jeg kan ikke se det, du har dræbt. Au, nej. Det var ikke mig, jeg slog ned i lizarden. Ja, netop. Du slog mig. Nej, kom over og hjælp mig med at tage det her brænde, der er lige her. Hvad? Så du er en lizard. Der ved godt, der ligger en død lizard herovre, ikke? Nej, der gør jeg. Nå, tag stedet fra den. Nej, pas på. Jeg kan altså godt finde på at ramme dig. Du skal ikke hugge mit træ. Du skal bare hjælpe mig med at fange træet, når jeg har fældet det, okay? Ja, jeg er pinde imens. Hvorfor kan jeg ikke ramme det her træ? Er det i gang med at fælde? Nej, jeg kan ikke... Nej, Jeg hug det. har rimelig mange pinde på mig. Nej, kan du ikke lige fælde det, fordi jeg kan ikke hugge videre åbenbart. Den bugger lige det. Det kan jeg da godt. Det kan jeg heller ikke, på grund af, at jeg har ikke mere energi. Nå, så jeg kan derfor Nu ikke. tager jeg bare lidt sodavand. Okay. Så får man energi fuld og vand fuld. Nej, men jo, man gjorde. Det tager energikort. Nå, okay, så det er ikke en bug, det er mig. Bare stå. Der er lidt Timbo! til det her, faktisk. Lol, der træder jeg ikke fældet nu. Sød og fælte. Tak. Du er B3. Hvorfor har jeg en fugl på min hånd? Altså, jeg er ikke så glad for, at vi bor ved siden af det der hul. Jeg har altså også et bræd. Der er et bræd mere. Ja. Hvorfor er du ikke Altså- glad for, at vi bor tæt på? Det der store hul. Vi mangler 3 stykker mere. Der ligger lige et stykke mere deroppe. Hen ved et træ. Og jeg har 2 stykker. Hvor var det, du lå hen? Jeg ved godt. Nej, jeg er på vej derhen. Og du skal heller ikke for meget, fordi det kræver også energi, faktisk. Nej, jeg mister ikke noget af mit energi, åbenbart. Nå, der. Det blå er energi. Ja, men jeg mister ikke noget af det. Okay, nu har vi et hus. Hvad skal vi bygge? Skal vi bygge sådan lidt af en væg? Ej, det gider vi ikke nu, vel? Nej. Vi er i hvert fald færdige med et hus nu. Jeg ser om man kan sove. Nej, det kan man ikke. Du skal først købe en bæk. Okay, undskyld mig. Hvor er det senge henne? Jeg har ikke. Der er en seng derinde nu. Der er. Jo, der er. Au! Sådan der. Vi mangler en snor, og så skal vi bare have søgpinden. Et stykke snor. Er det snor? Ja. Nej, det er ræb. Hvor finder man ræb hen? Hvis vi finder et skelet, så slår vi det ihjel af forskel. Man kan lave en Jeg er bue. sulten. Godt, jeg lige har tændt bolet. Prøv at tage denne her. Man kan lave en bomb timer. Ja, det kan man. Vidste du ikke det? Nej, Jeg har det der ting, en af tingene, man kan gøre det med. dem har jeg to af. Dem har jeg to af. Jeg har et.
Og så har jeg et frø, åbenbart. 4 sapling. Og 4 colaer. Intet mad. Jeg har rimelig meget mad. Skal jeg købe noget til dig, eller hvad? Nej. Ej, det må du gerne. Okay, jeg har nemlig noget oksekød, du kan få. Eller vildsvin. Værsgo, du køber der eller kogt noget vildsvin til dig. Så kan du se, at det er vildsvin. Ja, jeg kan så ikke se noget. Jo, det kan jeg faktisk. Jo. Det er sgu da ikke en vildsvin på. Men okay. Fuck, jeg er sulten. Det er også. Det var ikke meningen! Au! Ej, så er der selvfølgelig ikke noget vand til på. Der er bare et gigahul. Du vil ikke have klaret dernede? Nej, jeg gør det ikke. Jeg brænder bare. Nej! Au! Jeg kan ikke, så går jeg ind i ilden igen. Jeg brænder! Måske skal vi køre ned i vores hus, fordi nu kommer kannibalerne altså. Jeg brænder! Og ellers så kan jeg save. Jeg brændte. Det gjorde faktisk meget ondt. Så nu er jeg savet. Er det ikke bare en klam nat? Hvorfor? Jeg synes, det er et smukt udsigt, vi har fået. Ja, til et gigahul, som vi hopper ned i snart. Det ved jeg bare. Nå, men skal vi ikke sige tak for den her episode? Skal vi ikke sige tak for den her episode, fordi at, jeg tror ikke, vi kommer til at lave så meget andet herude. Eller planlægge, hvad vi skal lave. Ja, det må vi gøre i næste. Ja. Er der ikke nye ting? Au, nej! Jeg har ikke gjort noget. Styr dig med at slå mig! Jeg har ikke gjort noget. Jo, det var. Jeg ved, okay, når man er i det her, så må man ikke have sin økse fremme. Nu tager jeg noget medicin, så jeg er fuldt liv igen, nej. Jeg vil ikke stå ved døren. Nej, kan vi ikke bytte plads? Nej, vi bytter plads. Nej. Hallo. Vi bytter plads. Der kommer traps. Nej, det har der været hele tiden. Nej. Jo. Ikke sådan nogen der, synes jeg. Jo. Og der. Der var jeg først. Ja. Sådan nogle advanced traps og sådan noget. Jo. Nå, men Naja. Naja. Ja. Skal vi sige tak for den her episode? Hvad? Nej, hør du efter! Måske. Jo, vi siger tak for den her episode, fordi vi kommer ikke til at lave en skid mere. Så... Jeg tænker bare, hvad der er nye ting, der kommer. tak fordi I så med. Ja. Jeg viser lige hurtigt, hvad der kommer. Der kommer nogle nye vægge, og så kommer sådan nogle plader. Der kommer Nej, nye ting. Der kommer en lampe. Så kommer sådan en, der hedder wooden target. Hvor er det han? Inden custom building. Hvor er det han? Du kan se det der pile nede i hjørnet, der er Ja. der sådan Der er custom building. Custom building, siger jeg. Der kommer ja, det er sådan nogle ting, der kommer. Der er også kommet broer og trapper og sådan noget. Ja. Fuck det. Og wooden target og defense spikes. Nice. Men nej, skal vi sige tak for den her? Der er også kommet et stort træhus og dansetræhus. Det ved jeg godt. Den træhus har der været lang tid. Jeg forstår. Nej, det tordner. Altså, træhus er det bedste. Fordi at så kan det ikke komme op Der til. kommer en masse ting. Det er godt. Ja. Nå, men Vi ses, folk.
Hov. Vi ses, så det regner nu. Dejligt. Godt, så godt vi er hernede også. Ja, og bålet går ikke engang ud, så det er jo fantastisk.